Jeg lige opdagede den her t-shirt, for mig til at se nøgen ud, fordi den sådan nærmest går i et med min hudfarve. Ja, sjovt valg, men vi går med det. Men ja, som I kan se her, mine damer og herrer, så har vi altså hele 30 pakker, der skal åbnes. Og jeg havde egentlig troet, at jeg havde lavet 30 af de her 78 plus upgrade packs. Det viser sig kun, at jeg har lavet 29, og den ene af dem, der så lå herinde, det er en eller anden pakke med to spillere mellem 75 til 83. Ja, så get clickbaited, ja, jeg clickbaited sådan set lidt mig selv. Jeg troede, jeg havde lavet 30 af dem, det er så fordi den der lå derinde, så der stod, jeg havde 30 packs. Jeg er så kun 29, men det går nok. Vi åbner selvfølgelig bare den der også, why not? Men jeg har hellere siddet og bare lavet den der SBC, jeg tror faktisk, den er udløbet nu, når den her video kommer ud. 29 af dem har jeg så siddet og lavet. Det var røvsygt, så jeg håber, eddermame bare har været det hele værd. De kan selvfølgelig ikke sælges, det er sådan set helt fint med mig. Jeg håber, jeg får noget lækkert, der kan bruges. Noget, der kunne være fedt at smide ind på mit hold. Så ja, jeg tænker faktisk ikke, der er så meget mere tid at spille, end vi selvfølgelig bare skal hoppe ud i pakkerne. Og vi starter ud med den allerførste her, som er, som sagt, det er mellem 75 og 83. Altså, det kan vidderligt ikke blive højere end 83, så... Det her, det er faktisk en virkelig trash pack. Oh my god, så får vi han, fordi Marshall, han er vel sådan nok en af de bedste, en af de kort, du kan pack. Lol. Altså, vi kan ikke sælge ham selvfølgelig, hvis vi kunne, og han går sikkert ikke, ja, jeg skulle lige til at sige, market er jo legit sådan, altså, det er ikke bare crashed, det er begravet dybt nede under jordens overflade. Altså, hold nu kæft, det er jo helt færdigt, det her. Altså, hvordan kan my man, et kort udløber til 3,1k, jeg solgte ham lige for 11k for sådan 2 uger siden, that's crazy. Nå, men han har stadig en fin spiller liggende i klubben, super sub, let's go, vi tager det. Og nu skal vi altså til de her sjove packs, 29 af dem som sagt, lad os håbe, at vi får bare et eller andet godt, så det ikke har været spildtid. Fordi, igen, det er ikke fordi det tog lang tid at lave upgrade packsene, men det var bare, det var så røvsygt, virkelig, virkelig kedeligt. Så jeg håber ikke det har været, vi starter ud med et board. Det er fint nok. Hvad får vi? John Stones? Ja, okay. Altså, 3 fish rated. Altså, om ikke andet, så er det bare noget SBC-foder, vi får her. For jeg har jo ikke brugt det andet end sådan 75-76 rated kort på de der SBC's der. Så hvis jeg får 3 fish rated kort, jamen igen, lidt gratis SBC-foder. Vi tager det. Fornuftig start. Jeg håber selvfølgelig ikke, at vi allerede har peaked. Det vil være virkelig, virkelig trist. Man kan i hvert fald sige, at den næste pakke her, ja, det var ikke fantastisk. Og vi snupper en til. Endnu en rare spiller, og det bliver... Saniolo. Det var virkelig dårligt. Giant rare spiller her. Målmand fra Galatasaray. Muslera. Okay. Ja, se, det går ikke rigtigt. Det går lidt den forkerte vej. Det går lidt den forkerte vej lige nu, føler jeg. Oh my fucking god. Vi fik Fred. Han har sådan... omkring... 81 for høj rating. Well, jeg vil ikke lyve for jer, boys. Det her har været pivhamrende elendigt indtil videre. Vi er allerede nede på kun 20 pakker. Vi er en tredjedel igennem nu. Og det er lidt svært at sidde og holde hypen op, for jeg sidder inden hver eneste pack, vi går ind på, så sidder jeg sådan, lad os se, hvad vi får her, og så er det bare ikke særlig godt. Så får man for eksempel sådan, alær. Goddammit. Jeg håber på, at vi kan sætte det bare en lille bit smule op, fordi der må gerne lige, vi startede så fint ud, for et board, man tænker, okay, fint, fornuftig start, we move, og så har det legit bare været mega, mega ringe siden. Ja tak, vi tager nu et board, det var på tide, vi tager en Andres Silva, okay, 4 fish rated, igen, om ikke andet, så er det bare fantastisk SBC foder, tak, endelig kom der et eller andet. Ikke fordi det er vanvittigt, og manden... han går faktisk alligevel. Men det er... 4K budt, og så har der et kort her til 2K. Det er okay. Nice. Very nice. Det gav absolut ingen mening. Men okay, vi nærmer os halvvejs igennem pakkerne. 4 fish rated er det højeste, vi har fået indtil videre. Kan vi slå det? I hvert fald ikke i den her pakke her. Vi får... Thomas Delaney. Han har noget lækkert hår. Ja, tjek. Sådan unironically ret decent kort, han har faktisk. Det er faktisk virkelig, virkelig decent kort. Så ja, big up Delaney, lavet sidst til Joachim Mæhle i... Hvornår kommer den her video ud? Det skal jeg lige prøve at sidde og regne ud. I forgårs, når den her video kom ud. Ja, der har lavet han et godt assist til Joachim Mæhle. Så big up Delaney. Ikke så meget big up lige i den her sammenhæng, fordi jeg vil helst have noget, der er lidt bedre i min pack. Så det kan være, vi får det her. Let's go!
Nej, heller ikke her. Ej, et bord. Ja tak. Åh, så det, nej, så det bare fucking ham der Coates, eller hvordan fanden du siger det. Oj. Ja tak. Frankrig, venstre. Nej, jeg tror lige det var Theo Hernandez, dude. No way, jeg blev baitet så hårdt der, mand. Min hjerne gik straight til Theo Hernandez. Så får vi Lucas Hernandez. No way, det har været gave, hvis jeg havde fået Theo Hernandez. Jeg kunne så godt bruge ham. Jeg kunne legit så godt, han ville ryge straight ind på et hold, altså. Fucking hell. Jeg troede, der var lige et kort øjeblik. Men okay, igen, SBC foder, det er endnu et board. Der var det fået en håndfuld af nu, det er da gået en lille smule. Vi har lige fået halvær igen. Okay. Det er så en spiller, det er så legit. En spiller, vi lige fik, som også er en untradeable dublet. Det vil sige, at jeg har vildt bare smidt 5 spillere væk der på den SBC, fordi jeg kunne ikke bruge det der til der som helst. For fuck's sake. Men jeg kan mærke, det bliver den her. Let's go. Nej, heller ikke her. For fuck's sake. Vi tager endnu en engelsk angriber fra Premier League. Den her gang bliver det Antonio. Fucking beast til gengæld. Men ham har jeg allerede i klubben, så vidt jeg ved. Oh, det har jeg åbenbart ikke. Nej, så har jeg ham der i stedet for. Vi har 10 pakker tilbage, så vi er officielt nu i den sidste tredjedel af dem her. Og jeg tænker, at vi skal prøve at ligesom break out de her challenges, man altid plejer at lave. Der plejer altid at ske noget, hvis man... det gør der faktisk meget sjældent. Men vi prøver alligevel. Lad os prøve at lave en nose pack. Først og fremmest den her, hvis jeg kan ramme. Det skete der ikke så meget ved. Vi prøver igen. Let's go, baby. Jeg caller, vi pakker Zlatan her. Well, det gjorde vi ikke, men det havde været sygt, hvis jeg gjorde. Indrøm det. Jeg kan ikke fatte, at jeg gør det her. Men you know what? Discard pack. Vi laver en motherfucking discard pack. Det vil sige, ligegyldigt hvad jeg får i den her, så skal det discardes. Hvis jeg får et eller andet godt nu, så brækker jeg mig. Hvis jeg får et eller andet vanvittigt nu, så brækker jeg mig. Okay, you know what? Det kan vi leve med. Jeg vil indrømme, da jeg så de der flares komme frem, og jeg tænkte, nu kommer der en eller anden spiller gående frem, så får jeg en walkout. Der var jeg lige ved. Jeg var lige ved. Så tæt på lige at lave en lille lort. Lille bitte lort i buksen. Bare en lille en. Det skete dog ikke, men stadig fucking nederen. Bro, han har været 84 rated. Det er legit det højeste, vi har pakket. Altså, vi har pakket en 84 før det her, men... Well, det var faktisk lidt træls. Overvej legit, hvis vi kommer igennem den her pack-opening. Og det eneste store moment, der var, det var, at jeg pakkede en 84 rated, som jeg discardede. Som i øvrigt er vores højst rated spiller, vi har fået den her pack-opening. Det ville eddermame være trist. Og noget, der også er trist, det var den der pakke der. Og noget, der også er rigtig trist, det er, at jeg hedder Arnold. Så no offense til folk, der hedder Arnold derude. Selvfølgelig. Men det er lidt trist. Vi har 5 pakker tilbage. Og i den første af dem... Der får vi noget skidt. Thomas Suchek, altså, well, det er jo ikke fordi han i sig selv er skidt, men tage betragtning af, hvad man gerne vil have, så er det lidt skidt. Han går ikke engang rigtig for noget heller. Ikke det er jo sådan noget, for jeg kan ikke sælge ham anyways, men fucking hell. 4 pakker nu. Jeg sidder og spiller en halv time af mit liv. Plus faktisk at skulle lave pakkeomringen, det er nærmest den største spillertid, fordi der har du mindste forventninger. Øj, vi tager et board, ja, okay, vi tager et board. FIFA Shredder, Ginter, det tredje FIFA Shredder, vi får. Altså, ja, nej, det er ikke godt, det er bestemt ikke godt. Men igen, så er det lidt SBC-foder, om ikke andet, vi har 3 nu. Come on. Hvor svært kan det være, bare lige at stikke os et eller andet godt? Et eller andet godt, så er det fucking meget chip. Og jeg, det er lige før, jeg tror, jeg har ham. Nej, ved du hvad? Jeg tror, jeg pakkede ham tidligere, men det var i en tradable pack. Så jeg burde ikke have ham untradable i klubben, right? Thank fucking God, fordi det havde været sindssygt trist. Igen, der har været... Det er så irriterende med de der animationen nu. Det er, at du ser de der flares komme op, og så tænker du, går der en eller anden spiller frem? Nej, der gør der ikke. Det er ikke en walker. Det er bare endnu et board. Endnu et trash board. Det her, det er ansigtet på en mand,
Der lige har siddet og brugt en halv time. Faktisk meget, jeg føler, at jeg har brugt nærmest 45 minutter. På det er jo 30 upgrade packs. For så at bruge næsten 20 minutter på at sidde og åbne dem alle sammen. Og ikke få en skid af det. Men det ansigt, det kan ændre sig, hvis vi får noget godt i den allersidste pakke. Let's go. Come on. This is it. Ja. Vi slutter af på en 78-rated spiller, som er det laveste, du kan pakke. Og ikke nok med det. Så ja, så pakker jeg mig lige før. Nice. Okay, what the fuck it, YOLO. Vi fyrer fire af dem her. Vi fyrer fire af dem her. Let's fucking go. Jeg har 1200 FIFA points. Might as well. Det var egentlig, jeg skulle bruge på drafts, men jeg er desperat. Og når man ser sådan en pakke der, så tænker man, damn, jeg burde ikke have gjort det der. Vi prøver igen. This is it. This is it. Jeg kan mærke det. Oh my god, vi fik ikke engang en rare spiller. Oh my god. Det er faktisk katastrofalt det der. Det er faktisk katastrofalt. Jesus fucking Christ. Okay, hvad så med den her pakke? Abort? Arthur, jeg ved ikke, hvordan du skulle udtale navnet. Det er også ligegyldigt, for det var fucking dårligt. Alright. Den allersidste pakke. Nogensinde i den her video. Det er den sidste pakke i den her video, vi skal åbne nu, så ja. Lad os bare få det gjort. Og lad os se, vi får det bort. Og det bliver ham, der gentager igen. Det bliver ham, der gentager igen, som vi pakkede lige før i de der untradeable packs. Very nice. Og som altid skal der selvfølgelig lyde et kæmpe stort skud til EA for at spille vores tid. Let's go EA. Big up EA. Untradeable dem. Fantastisk firma. Noget jeg dog håber, det var, at den her video ikke bare spilder tid for jer og se. Jeg håber, jeg nyder den. Trods alt, jeg har forsøgt at gøre det mest ud af det, som jeg nu kunne. Ja, der var ikke meget arbejde med, let's be honest. Men ja, jeg kan faktisk godt prøve at lave nogle flere af de her, hvor jeg bare laver en helvedes masse upgrade packs og bare åbner dem. Altså legit, hvis jeg magtede, så havde jeg lavet sådan 100 af dem og bare sidde og flækket igennem dem alle sammen, for det er fucking sjovt. Det må blive en anden gang, når jeg lige magter det. Eller jeg kan legit straight up bare betale en anden for at gøre det. Det er fandme lige før jeg overvejer det. det kunne være content i hvert fald. Lad os nu se, hvad der sker. Jeg overvejer i hvert fald meget, men ja. Det var i hvert fald det for den her video her, mine damer og herrer. Så andet er der faktisk ikke at sige, end selvfølgelig som altid. Tusind mange gange tak, fordi alle som er sammen. Hvis I nyder den video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og ses!